God aften, måske god eftermiddag, eller ligefrem god morgen og velkommen til Odense Ser Rødt. Til en udgave, hvor vi sidst i programmet skal besøge Ungdommens Røde Korses værested for ensomme unge, Plexus. Men først så skal det handle om to omfattende aftaler, som regeringen har indgået med skiftende politiske flertal, henholdsvis et nyt kontanthjælpssystem og så en tvungen arbejdspligt til en meget lav ydelse. Jamen, jeg tror på ret og pligt, og også pligtdelen. Og det betyder ikke, at alle mennesker kan, fordi man siger, at det skal du kunne, det er din pligt. Det er jeg helt med på, men jeg tror på, at de fleste mennesker gerne vil. Det, som regeringen har lavet nu, det er jo bare chikanejobs. Det går bare ud på at gøre livet surt for mennesker i håbet om, at de så finder nogle andre ydelser, eller giver op. Eller... Men så sænker du det herover, så det er sådan lidt, hvad er... Du kan gå til fodbold, men vi kan ikke få noget at spise. Men sådan som jeg kunne forstå, så er det 1,3% af de mennesker, som er på kontanthjælp, som den her aftale regner med, at de så kommer i arbejde, som følger den her aftale. Og det er en fortal i forhold til alle de mennesker, som bliver ramt af den her. En maksimalt højeste månedlig ydelse på 12.064 kroner før skat. 37 timers arbejdspligt til en månedlig ydelse på 6.553 kroner før skat. Fjernelse af tillæg til psykisk syge unge. Men også fritidstillæg til udsatte børn. Medicintilskud. Og en ret til hurtigere afklaring af mulighed for førtidspension. For første gang i 25 år har vi indgået et bredt forlig hen over midten på kontanthjælpsområdet. Så er der efter lang tilløb og mange omveje indgået nye politiske aftaler om nye kontanthjælpsregler med mere enkle, men lavere ydelser. Og så tvungen 37 timers arbejdspligt til en særlig udvalgt gruppe af ledige med overvejende ikke etnisk dansk oprindelse. Der er lommer i Danmark på grund af årtiers fejlslagen indvandringspolitik, der gør, at der bare sidder alt for mange og laver absolut ingenting betalt af danske skatteborgere. Aftaler, der sent torsdag aften den 12. oktober, blev præsenteret med to forskellige grupper af forligspartnere. Det er en aftale, der bygger på Ydelseskommissionens solide arbejde, markant forsimpler ydelsesstrukturen, gør det tydeligt, at det kan betale sig at arbejde, og samtidig løfter vi børn over lavindkomstgrænsen. Så det handler om at presse folk ud på arbejdsmarkedet. Og vil det være træls at komme ud og, og gøre offentlig toilet og rent? Ja, det tror jeg, det vil. Vil det være træls at komme ud og vaske gadeskilte og vejskilte og sådan nogle ting? Ja, det vil det også. Men vil det presse folk ud på arbejdsmarkedet? Ja, det er vores helt klare formodning, at det vil det. Og det er jo det, der ender målet med. For at signalere fortsat stram udlændingepolitik, så har SVM-regeringen fået Danmarksdemokraterne og Dansk Folkeparti med på en aftale om en tvungen arbejdspligt for nytilkommende flygtninge og indvandrere, der skal ud i såkaldte nyttejobs 37 timer om ugen til det nye kontanthjælpssystems laveste sats på 6.553 kroner før skat. En ordning, der også skal gælde for en gruppe på omkring 14.000 borgere, der er kommet til Danmark før 2008. En ordning, der har været en mærkesag for statsminister Mette Frederiksen. Det regeringen foreslår, det er, at hvad du kommer hertil som ny, eller du har været her i mange år, måske bor i et udsat boligområde og aldrig har været en del af arbejdsmarkedet, ja, så kommer du ind på en lavere ydelse. Det synes vi er ret og rimeligt. Men oven i den lave ydelse skal du så arbejde 37 timer overhovedet for at få den. Og det her er jo også et signal, synes jeg, til hele Danmark, at vi er et land, der bygger på ret og pligt, og vi er et land, der bygger på, at man går på arbejde. Det, som regeringen har lavet nu, det er jo bare chikanejobs. Det går bare ud på at gøre livet surt for mennesker i håbet om, at de så finder nogle andre ydelser, eller giver op, eller... Og derfor, som det ligger nu, havde det ingen interesse for SF at være med i. Siger det fynske folketingsmedlem Carsten Hønge, der var med til de politiske forhandlinger for SF, der valgte at stå uden for aftalen om 37 timers arbejdspligt, men som sammen med de radikale, de konservative og regeringen, er med i en aftale om væsentlige ændringer
af kontanthjælpssystemet, hvor man afskaffer 225-timersreglen, det nuværende kontanthjælpsloft, og reducerer antallet af ydelser til 3. Henholdsvis en grundsats på 6.955 kr. Om måneden, en mindstesats på 6.553 kr. Og så en forhøjet sats på 12.064 kr. Før skat. I dag er den højeste kontanthjælpssats for forsørgere over 30 år på 15.874 kr. Om måneden før skat. Men beløbet der skal jo netop tillægges de fritidstillæg og de børnepenge, som vi lægger oveni. Så det er et kontanthjælpsbeløb sammen med de målrettede beløb til børnene. Det er det beløb, vi siger, det skal ligge i den her afstand af dagpengene med de her 85%, som vi opererer med. Så den samlede økonomi for en kontanthjælpsfamilie, vi mener, der skal have afstand både til HK-overenskomsten og til dagpengeniveauet. Jamen det der mantra om, at det skal betale sig at arbejde, det er noget, som man har kørt med i mange, mange år. Og det er ikke noget, der har hjulpet nogen mennesker i arbejde. Tværtimod har det skabt større fattigdom i vores samfund. Det, der skaber positiv udvikling, det er, hvis der plads til de her mennesker på arbejdsmarkedet. Vi så for eksempel nu, hvor der var lavkonjunktur, der var rigtig mange, som var på kontanthjælp, som kom i arbejde. Så det der med pisk og tvinge mennesker i nogle aktiveringer, det er ikke det, der fører til, at de kommer i arbejde. Det grundlæggende mening med det her med ydelser og hjælp i vores velfærdsstat, det er jo, at man i en kort periode skal løftes, indtil man bliver i stand til ligesom at selv at kunne klare sig selv og forsørge sig selv. Så derfor så er det jo ikke meningen, at vi skal ligesom sådan skabe en vej for, at man kommer ud og arbejder, så kan det ikke rigtig betale sig at arbejde. Så det er jo sådan en vægtning, men jeg er helt med på, at der findes sådan nogle marginaliserede grupper, hvor det ikke bare handler om at motivere dem til at arbejde igen. Der er flere ting, og det er selvfølgelig en hårfin balancegang. Men altså, jeg kan jo bruge mig selv som eksempel. Jeg har jo i mange, mange år levet for en ydelse under 10.000 kroner. Jeg har så heller ikke haft nogen, jeg skulle forsørge, det jeg er med på. Det er bare for at sige, man har mange muligheder for, hvis man ikke fejler noget, og man ikke har nogen komplekse problemstillinger, så har man altså mange muligheder for at kunne leve for de ydelser, der er. Jeg har aldrig mødt nogen endnu, som bliver hjulpet af at have færre penge. Altså det er hele tiden den der retorik med, at vi skal presse dem på pengepungen, fordi så går de ud og tager et arbejde. Men mange af dem, jeg har kendt, og som jeg ved mine kollegaer derude i jobcenter-regi kender, det er jo ikke det, der skal til, fordi der er en masse problemer, der skal løses i stedet for. Og de problemer bliver jo ikke bedre af, at man så også har færre penge at leve for. Siger Janni Bertz fra Dansk Socialrådgiverforening, som synes, der i politiske beslutninger omkring arbejdsløse borgere bliver valgt at negligere almen viden om, at mange, der er på kontanthjælp ofte, har andre problemer end blot ledighed. Altså, jeg tror, vi som socialrådgiver er jo uddannet til at tage det enkelte menneske for det menneske, der sidder overfor en, og så kigge individuelt på, hvad skal der til for, at vi i fællesskab når det mål, du har om et eller andet. Om det er et job, eller hvad det nu er. Og hvis man sådan skal som udgangspunkt kigge på det menneske som en, som bare ikke lige gider, men som vi skal presse derud, det gør jo noget ved relationen i forhold til at skulle have et godt samarbejde med den borger. Vi ser det jo meget som et samarbejde med den borger, man sidder overfor, når man skal hjælpe borgeren. Mere end at vi skal være sådan et kontrolsystem, som bare skal presse dem. Den nye aftale afskaffer angiveligt det nuværende kontanthjælpsloft, men indfører i stedet for et loft på boligstøtten på 350 kroner, der kun skal gælde samlevende og ægtefæller, på den nye forhøjede sats på 12.064 kroner. Beløb, der er valgt ud fra en målsætning om, at der skal være en forskel på minimum 2500 kroner om måneden, op til et lavlønsjob, der er defineret ved mindstelønnen i en HK-overenskomst.
Det er hårdt. Et tankesæt, der også findes i begrundelsen for at fjerne de tillæg, der i dag er til unge kontanthjælpsmodtagere med psykiske lidelser. De skal også motiveres til at søge job og uddannelse, imens de venter på at få gavn af de sundhedspolitiske intentioner om flere penge til psykiatrien. Den rammer de mest udsatte mennesker, blandt andet unge under 30 år, som har psykiske lidelser og som er psykisk sårbare. De mister det tillæg, som de fik, eller som de får nu. Hvis det her aftale bliver til en lov, så mister de ca. 4.000 dem, der kommer ind i systemet. Så det gør, at også de her unge får det vanskeligt. Så det rammer virkelig nogle af de mest udsatte. Hvis man bare siger, vi fjerner dem, 4.000 mindre, og så kommer der ikke noget andet. Jo, det er et problem, og det vil jeg heller ikke have det godt med som menneske. Det vil jeg gerne sige helt ærligt. Men det, der så skulle være meningen, det var, at vi skulle lave nogle helhedsorienterede indsatser, som der kunne sige, jamen de penge, nogle af de penge, de kunne måske gå til, at vi betaler til, at der kommer en pædagogisk mentor ud og støtter dig og skaber selskab for dig og viser dig vej til at måske få det bedre, støtter dig med noget så normalt som at åbne ens MitID for eksempel, eller e-boks. Altså, så det er i hvert fald min forhåbning, at i stedet for at vi bare giver dig nogle penge, værsgo, så må du klare dig selv, så bruger vi jo nogle af dem her til faktisk at skabe nogle helhedsorienterede indsatser. Det er i hvert fald min forhåbning. Siger Mads Thomsen, der som nyt socialdemokratisk medlem af Beskæftigelses- og Socialudvalget i Odense, skal være med til at forvalte det nye kontanthjælpssystem. Jeg tror på ret og pligt, og også pligtdelen. Og det betyder ikke, at alle mennesker kan, fordi man siger, at det skal du kunne, det er din pligt. Det er jeg helt med på, men jeg tror på, at de fleste mennesker gerne vil. Og der skal man passe på, at man ikke sådan, passer så godt på dem, at vi nærmest gør, det har den modsatte effekt, at man sådan bliver sådan lidt indlært hjælpeløshed, om man vil. Og det er jo den balancegang, jeg godt kan genkende mig i, at hvis du har mulighed for det, så skal vi også understøtte, at du kan komme ud og skabe dig en identitet og komme i gang. Altså, jeg er jo selv en, der har rodet rundt i systemet og ikke rigtig vidste, hvad jeg ville i skolen, og fik at vide, at du bliver ikke til noget. Og det betyder ikke, at alle har det ligesom mig, men der er dele, jeg godt kan genkende med det. Jeg fik et spark i røven, og det var godt. Som nævnt, så gør aftalen mellem regeringen, SF, de radikale og de konservative, at der bliver færre, men også lavere ydelser til alle på kontanthjælp. Men aftalen indeholder også andre og mere positive elementer, blandt andet et børnetillæg på 2.687 kr. Om måneden til alle forældre, der også får mulighed for at søge om et fritidstillæg på maksimalt 450 kr. Om måneden, hvis man kan dokumentere udgifter til f.eks. sportsaktiviteter. Og når det handler om udsatte børns fritid, så afsættes der fra 2026 en årlig pulje på 10 millioner, der skal bruges til at etablere følgeordninger med frivillige fra civilsamfundsorganisationer. Der åbnes også op for, at det fra 2025 vil være muligt for borgere, der har været på kontanthjælp i 12 måneder, at søge tilskud til medicinudgifter. Der kommer også, i tråd med mantraet om, at det skal kunne betale sig at arbejde, et højere fribeløb på op til 5.000 kr. Om måneden, hvis man kan finde et småjob, når man er på kontanthjælp. Og så skal der være en såkaldt afklaringsret på 2 år, hvis man har andre problemer end ledighed, er over 30 år, og ikke forholdsvis nytilkommen flygtning eller indvandrer. Og det er jo der afklaringsretten bliver rigtig god, ikke? At man får det ordentligt kigget på, hvorfor det er, at man for eksempel har været på kontanthjælp mere end 2 år. Altså, der er jo et eller andet, der skal løses. Og der er der jo mange, altså det her, det er endnu en ting, tænker jeg, hvor man kun lige kigger isoleret på et del af vores velfærdssystem, hvor jeg tænker, nogle af de mennesker, som er på kontanthjælp og har været det i lang tid, de har jo andre indsatser i andre dele af velfærdssystemet også. Og jeg tænker, man kan ikke kun skrue et sted. Man er nødt til at kigge helhedsorienteret hele vejen rundt om det menneske, man sidder overfor. Og det hjælper ikke kun at presse dem på pengene, hvis hjælpen i virkeligheden skal gives et andet sted for at få det hele til at hænge sammen. Den aftale, som SF er med i, det er et fremskridt for fattige familier. Ja.
Der kommer nogle tusind børn ud af fattigdom, og vi giver flere forskellige sådan målrettede tilskud. Jeg tror, at i rigtig mange familier vil man kunne mærke, at medicinen bliver gratis. Jeg er helt sikker på, at man kommer til at mærke, at vi har afsat 10 millioner kroner til sådan en ordning, hvor man får en følgesvend med, kan man kalde det, sådan en body-ordning, hvor vi giver penge til frivillige organisationer til at kan afsætte folk til at holde nogle af de her børn fra udsatte familier i hånden hen til sport og hen til spejder og hen til nogle forskellige ting, fordi det handler ikke kun om penge, det handler også om at overhovedet kan finde vej i det her system. Og jeg er helt sikker på, at der er også familier her, der vil blive rigtig glade for, at du nu på grundydelsen kan tjene 5.000 kroner mere ved siden af kontanthjælpen, og på den høje ydelse kan tjene 2.500. Der er også familier, der kan mærke, at vi nu siger, at nu er det altså ikke 10.000, du skal kunne have i formål, du kan have 15.000. Så der er altså en række ting, som i vores aftale gør livet lettere. Der er nogle positive ting, altså reglerne bliver forenklet, kontanthjælpsloftet bliver fjernet, 225 timers reglen bliver også fjernet, og det med, at der er fritidstillæg til børn, det er også noget positivt, det er også noget, vi i Enhedslisten altid har ønsket. Men som helhed, der er det forringelse, den gør, at som sagt, 10.000 mennesker bliver endnu mere fattige, og aftalen løser heller ikke problemet med børnefattigdom. Der sidder nogen rundt omkring, der skal ud og fatte en koster og en spand. Det kan være renten for fortog, det kan være offentlige toiletter, det kan være alle mulige andre ting. Det vigtigste det er sådan set at få rykket dem op af sengen om morgenen og komme ud og lave noget. Det har vi sådan set set som den allerstørste prioritet. Og det handler i bund og grund om den urimelighed over for os danskere. Parallelt med kontanthjælpsaftalen har regeringen sammen med Danmarksdemokraterne og Dansk Folkeparti indgået en aftale, der indfører en tvungen 37 timers arbejdspligt til den særlig lave ydelse på 6.553 kroner før skat. Forslaget, der har en slet skjult adresse til indvandrerkvinder med ikke vestlig oprindelse, anslås at omfatte ca. 27.000 borgere, 13.000, der PT er på den særlig lave SOO, selvforsørgelse, hjemrejse og overgangsydelse, der svarer til den tidligere integrationsydelse, og så yderligere 14.000, der er kommet til Danmark før 2008, og i dag modtager almindelig kontanthjælp. En arbejdspligt, hvor der skal udføres såkaldte nyttejobs. Nyttejob, der i f.eks. Odense Kommune, har været rengøring i offentlige rum, eller i turivning af tekstiler til klude. Nyttejobs, der i flere evalueringer har vist sig ikke at være vejen til ordinære jobs, men som i denne og andre sammenhænge er gode til at sende udlændingepolitiske signaler. Ja, det er jo klart, at det smager jo af indvandrerpolitik og et forsøg på at gøre noget ved mislykket integration, og så slår man hårdt ned på det, og så kan man få lov til at vise sig lidt hårdere på indvandrere ved at både lave arbejdspligt og ved at sætte de her mennesker ned i ydelse. Så hvis det er den slags symbolpolitik, hvor man jo også laver chikanejobs i stedet for i virkeligheden nyttejobs, der kunne nytte menneskerne, så er det bare et udtryk for, at man vil vise, at man er hård over for især ikke-vestlige kvindelige indvandrere, som den her arbejdspligt i et vist omfang er målrettet til. Og den anden, det er bare simpelthen at sætte de her 10.000 mennesker ned i ydelse, uden nogen plan for, hvordan det i øvrigt skulle bringe dem i beskæftigelse. Og så for, at de to andre aftaler er udtryk for, at den her indvandrerpolitik stadigvæk spiller en stor rolle. Der er ikke nogen i mit parti, i hvert fald, der har ambitioner om, at nogen de sådan skal straffes. Vi har bare et syn og et tro på, at det er godt at komme i gang med noget. Hvis man altså ikke har noget, der gør, man ikke kan. Jeg tror, grundlæggende mennesker har brug for, at der er brug for dem. Det er sådan helt grundlæggende mit udgangspunkt. Så det skal også være noget, som man kan se værdien af. Altså jeg tror... Men det er jo også fordi hele retorikken omkring nyttejobs, altså det er jo også et meget negativt ord, ikke? Altså synes jeg, der ligger sådan noget træls i det ord. Men hvis det rent faktisk er noget, som kan bære hen i retningen af noget, så synes jeg, det er fint. Men jeg er spændt på, hvad det er for nogle jobs, man vil finde. Altså, jeg tror mere, det helt ærligt, så tror jeg... Ej, det ved jeg ikke, om jeg skal komme på skærmen. Måske er sådan noget, måske er det mere med til at tilfredsstille nogle folk ude i stuerne.
at man ved, at de laver i det mindste noget for deres penge. Selvom det, de laver, det i virkeligheden er totalt lige meget. Som nævnt i starten af indslaget, så har nye ydelser, regler og rammer for kontanthjælp været længe undervejs, siden den daværende socialdemokratiske regering i 2019 nedsatte en ydelseskommission, der skulle komme med anbefalinger til et mere enkelt og gennemskueligt ydelsessystem, der tager hensyn til børnefamilier og tilskynder til arbejde, uddannelse og forsikring mod arbejdsløshed. Vi er glade for at kunne præsentere, at vi har lavet en aftale om et mere retfærdigt kontanthjælpssystem. Der var oprindeligt indgået en politisk aftale, hvor Enhedslisten også var med, i juni 2022. Men den blev annulleret efter valget i efteråret 2022. Så nu i oktober 2023, hvor Danmark har fået en borgerlig regering hen over midten, så er der indgået nye politiske aftaler, der selv fremhæver, at omkring 3.000 ud af 56.000 udsatte børn vil få et løft op over den fattigdomsgrænse, der nu benævnes som lavindkomstgrænsen, imens det anslås, at de nye lavere ydelser og den tvungne arbejdspligt vil skabe et øget arbejdsudbud på henholdsvis 750 og 250 ekstra fuldtidsjobs. Jamen, det er en borgerlig regering, som ikke er særlig interesseret i den her gruppe mennesker. Det er en fortsættelse af de negative og dårlige vilkår, som har været igennem mange år i forhold til mennesker, som er uden for arbejdsmarkedet. Selvom de ønsker at komme i arbejde, er der måske ikke arbejde til dem, og det gør, at der er mange mennesker, som får det endnu mere dårligere, end de har nu. Ja, på de her punkter er det jo bare en borgerlig regering. Det er, altså, sådan er det jo. Men som vi også sige, man skal dog sige, at Socialdemokraterne har retfærdigvis jo argumenteret for de her ting i en årrække. Altså, at Socialdemokraterne mener det af hjertet, at der skal være den her arbejdspligt, og de mener egentlig også af hjertet, at der er nogen, der skal sættes ned i ydelse. Hvorimod jeg er helt sikker på, at Socialdemokraterne også af hjertet mener, at vi skulle have bragt flere fattige børn ud af fattigdommen. Så det er ikke kun symbolpolitik, det er også nogle af de ting, der er nogle socialdemokrater, der sådan oprigtigt tror på det. Jeg er jo helt enig med dig i, at hvis man er presset og syg, så er det ikke sådan super godt i sig selv at få færre penge. Med mindre, at man så får hjælp og støtte, og jeg er også enig med dig i, at et nyttejob eller en eller anden form for aktivering, hvor man bliver sat til at samle, små støvfnug op for gulvet, altså det er håbløst, og det er jo selvfølgelig ikke meningen med det. Så jeg kan godt følge dig på mange områder. Der er nogle ting, jeg ikke helt har det godt med, men efter jeg er kommet ind i politik, der har jeg jo lært også at blive pragmatisk. Hvis jeg vil have noget igennem, så bliver jeg nødt til også at kigge på det sådan lidt mere pragmatisk. Ja, vi har lidt tid til over, så det skal handle om noget andet og mere opmuntrende. Vi har besøgt Ungdommens Røde Kors' værested for ensomme unge, Plexus. Er det mig? Det er sådan et trygt sted, som er meget hjemligt og varmt at være. Sådan! Bare komme herud og have nogle samtaler med folk, mens man laver noget sammen, det synes jeg bare, det hele værd. Det her, det er de her brikker, man kan møde. Der er forskellige ting. Ja. Vi er åben for alle, så længe du er inden for aldersgruppen 20-35 år og føler dig ensom, så er du velkommen i Plexus. Vi er med hos værestedet Plexus i Odense. Plexus, der drives af frivillige fra Ungdommens Røde Kors, henvender sig til ensomme unge i alderen 20-35 år, der her får mulighed for at mødes med andre unge til aftensmad, kaffe og hygge et par gange om ugen. Det er et sted, der er åben for alle, der har behov for det. Det er et sted, hvor vi ikke stiller krav, men bare gerne vil have, at det skal være rart at være. Og vi udvikler os hele tiden, så dem, der kommer, får os lov at sætte deres præg på, hvad det er for et værested. Fortæller Julie, der er projektleder hos Plexus, der startede som værested for en gruppe borgere, som er faldet uden for rammen af tilbud til unge,
der er ramt af ensomhed af forskellige årsager. De kommer her egentlig, fordi de føler sig ensomme, men det kan være rigtig mange forskellige grunde. Der er nogen, der har forskellige handicaps, og der er nogen, der bare er flyttet til Odense, så jeg ikke kender nogen, og nogen, der bare synes, det er svært, det der med at have en social interaktion med andre. Plexus Odense har åbent 3 gange om ugen, søndag eftermiddag og mandag og tirsdag aften, hvor man blandt andet er fælles om gratis aftensmad, som tilberedes af brugerne. Vi skal have hamburg i dag, så det bliver spændende. Det er i hvert fald en af mine livrenner. Da jeg startede, der havde jeg en depression, og jeg var meget ensom, og min far så det her indslag i TV2 om Plexus, og så sagde han, at jeg skulle prøve det. Så prøvede jeg det, og jeg har været der lige siden. Fortæller Christian, der nu er kommet hos Plexus i mere end 3 år. Bare kunne komme ud og snakke med folk og være sammen med andre, som du ikke plejer at snakke med, og være så at folk tager så godt imod dig, som de gør her. Det er så dejligt, at min depression er fuldstændig forsvundet i den tid, jeg har været her. Så det kan jeg kun være taknemmelig for. Som nævnt, så har Plexus åben 3 gange om ugen. Man anslår mellem 60 og 70 unge jævnligt bruger tilbuddet, hvor der altid er en 3-4 frivillige med til at sørge for aktiviteter og en god stemning. Vi har jo en væg over med tonsvis af spil, så det der med spil er noget, vi går meget i. Men ellers så sidder man og snakker for en kop te eller en kop kaffe. Eller vi har også lige startet noget, der hedder Team Up, som er sådan noget, vi har om søndagen, hvor det er sådan nogle lidt mere sådan fysiske aktiviteter, for man ligesom kommer i gang med kroppen og har noget andet at snakke om. Så lidt af hvert, men spil er helt klart en af de ting, som vi gør allermest i. Men hvis jeg vil rykke dem her, så kan jeg ikke rykke dem dernede? Jo, det kan jeg godt, det kan man står der. Okay. Fortæller Marlene, der som frivillig også er med til aktiviteter ude i byen. Det kan være en tur i biografen, klatrehallen eller bowling. Men ellers prioriterer man hos Plexus at være hjemme og skabe en stemning af hjemlig hygge. Ja! Vi laver meget forskelligt. Vi prøver at tilrettelægge det efter, hvad vores brugere godt kunne tænke sig, når vi holder brugermøder en gang i kvartalet. Så kommer de med forslag. Vi har været i zoologisk have og svømmehallen. Vi har været ude at klatre. Vi har også introduceret dem for blandt andet Pappas Papbar og Studenterhuset. Men vi laver også vores faste julefrokost og påskefrokost og holder åben nytårsaften, så de også kan få del i de her dele af ungdomslivet. Plexus drives som nævnt af frivillige fra Ungdommens Røde Kors, der har lignende tilbud i andre større byer. I Odense får værestedet økonomisk støtte fra kommunens pulje til frivillig socialt arbejde, og så blev Plexus i 2018 indstillet til årets ildsjælepris. Vi har en rigtig stærk kernegruppe, der er også rigtig god til at tage nye ind, når der kommer nogen. Men de begynder de er for noget tid siden begyndt at gå i byen sammen, tage ud til arrangementer. De holder fælles fødselsdage, og vi har endda også fået nogle kærestepar, hvilket vi er helt op at køre over. Velkomsten af de frivillige, det vi laver sammen, som vi spiller eller laver mad. Eller vi har også de her arrangementer en gang imellem, for eksempel. Ikke så længe skal vi ud og spille bowling, og vi har nytår og julefrokost her, som er også hjælper på sammenholdet. Og det hele er jo gratis, man skal bare møde og melde sig til, så det er jo altid rart. Man kan lave noget sammen, jo. Sådan! Hvad var det? Det var, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Odense Ser Rødt, men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som Udsyn og så TV Odense Min By. Så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys. Hej.